Hej og velkommen til Røgvenrapporten. Vi har fået dem her på igen, og det betyder, at det er blevet tid til, at vi skal spille. Hvad skal vi spille, Magnus? Vi skal spille Super Mario 3D World. Wow! Det er et 3D Mario-spil, ligesom de klassiske Mario-spil, man kender fra Nintendo DS, hvor man har gået sidelands 2D, så det her det samme bare i 3D, hvor du kan lide dig i. Det lyder fedt. Der er nogle ret sjove sådan power-ups, man kan få. Så man kan se på skærmen for eksempel, så kan man blive til en kat. Ej, så det er ret sjovt. Det tænkte jeg, vi kunne spille og have det lidt sjovt med i dag. Ja, ja. Det lyder fedt. It's a me, Mario! Der er fire karakterer, man kan vælge imellem. Jeg prøver den der. Okay, så tager jeg Luigi, bare for ikke at være... Jeg skal altid være Peach. Skal vi starte med den første bane? Nej. Ja, jeg synes, det er en god idé. Skal vi starte med den sidste bane? Det kan vi ikke. Nå, så er vi nødt til at starte med den. World 1-1. Altså, der er fuld træde, så man kan styre med joysticken, man har der til... Albert, du er lige nødt til at vente Albert! På Albert! Jeg smadrer bare lige de her. Nej! Du er lige nødt til at vente på os andre. Det er team effort, det her. For. Så det er der, vi skal hen. Okay. Det er meget hyggeligt, at vi bare sådan for katte, der går rundt. Ja, det er ret fedt. Jeg kan godt lide at være en kat. Og hvad fanden genvej? Ej, der var et liv. Ej, vent nu på mig. Hvad er det, man slår på? Hej, ej, hvorfor kan jeg være over med dig? Nej, hvad laver du? Du skal ikke gå rundt med mig. Jeg tror, det er målstregen, der kommer her. De hopper op på den. Vi får ikke point. Nå. Er vi mod hinanden? Nej, vi er med hinanden. Eller sådan halvt, fordi sådan her til sidst er der sådan, der er sådan en målscore med den, der fik flest point i løbet. Det var i hvert fald ikke mig. Ej, jeg klarede det ret godt. Vi tager den. Ja. Ja. Hvad er der nogle skildpadder? Hop på ham, det kan I også. Det går ikke så godt for mig. Jeg har på skjoldet nu. Ej! Nå, det var heldigt, hva'? Ej! Ej! Ej, noget lort! Så! Nej! Det kan jeg ikke finde ud af. Det er helt vildt dårligt til at koordinere det deres rigtige noget. Det kan jeg overhovedet ikke finde ud af. Der er alt for mange dimensioner. Der er lige en dimension for meget. Nå. Jeg kan bare ikke styre. Eller. Men det er også, jeg glemmer, hvad knapperne gør. Okay, jeg glæder den her gang. Mm. Det gik dårligt for mig. Jeg glemmer, hvad knapperne gør. Ja. Så kan man, Pickerbox, it's constant will help you. Den lille. Hov, nu er jeg ikke ude. Det var et trick. Vi skal ikke have nogen. Det er fordi, jeg kiggede på den anden svamp. Jeg kiggede på den forkerte svamp, okay? Sådan. Så har I første valg til den. Så tager jeg den der. Mount Beanpole. Ui her. Nej! Hallo! Hallo! Ah! Hallo, vent! Alberte, for helvede! Ej! Så er vi nemt komme op nu. Nu skal vi bare kravle hele vejen op. Okay, nej! Vi skal slet ikke hoppe op ad væggen. Hvordan bare... kravler man? Det kan godt være, at du skal prøve at skifte til Mario. Fordi jeg tror, Toad han er sådan en hurtig en. Alberte! Alberte! Ja. Hvad laver du? Igen. Hold da op. Ja, ja. What an entrance. Så for pokker, nu har du en stjerne. Ej, nej! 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 Det var dårligt. Det var ikke så godt. For helvede. Nå. Så kan de her, er de færdige. Oh. Ej! Hvor er du en stjerne? Jeg kender den løb. Oj! Nej. Så. Du har den, du har den. Løv, for... løv. Ah! Ej! Det var smart. Pisse lækkert. Nå, skal vi jeg med? Skal jeg kaste dig? Ja. Skal jeg hurtigt? Ja, det kan jeg ikke nå. Jo. Ah, sindssygt. Vanvittigt kastet. Ja, det var ret vildt. Jeg tror godt, du kan vinde den her. Ui! Jeg var dårlig i den her bane. Ej, du hjælper. Du scorede 10.000 point faktisk til sidst. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Det er teamwork. Ja. Hvad for en skal vi vælge? Til. Jeg tror, hvis du trykker ned på B, så kan du vælge Mario. Han er lidt sådan langsommere at styre. Okay. Det tror jeg måske kan hjælpe dig. Jeg tror, det er godt til mig. Der skal vi sådan koordinere, at de alle sammen de bliver gule. De skifter hver gang, man træder på dem. Hvordan? Åh oh, nej. Det er sådan noget Pac-Man. Åh oh, gud, der er mange. Åh, oh, Jesus, nej. Smuk. Hvad? Hvad skete der? Det ved jeg ikke.
Jeg tror, jeg var tæt på at smide dig ud over. Men så skete der et eller andet. Og så røg jeg ud over. Det er den der. Hvad? Ej, hvor dårligt. Har du bare hoppet på flad? Det skal du ikke. Det er da mega dårligt. Jeg løber bare over og krammer på. Oj. Det kører for Martin nu. Ja. Jeg har fået styr på. Det var godt at skifte til Mario. Martin, yeah. Mario. Oh, der er en mønt for satan. Tag den. Tag den. Nej. Hold op. Der er en mønt lige i busken der foran os. Ja. Der er en mønt, Magnus. Vi skal nok tage den, Martin. Mario, vi kommer til den. Nej, hvad kan han? Oh, nej. Så far det ved. Nej. Nej. Kom. Kan vi finde ud af det? Ja. Arbejde sammen. Albert, kan vi finde ud af det? Albert. Ja. Samarbejde. Ja. Så skal vi snakke sammen jo. Ja, så skal vi til højre. Og så til venstre igen. Og så tager så der kommer ring der over til højre. Åh nej, ja. Så skal vi hoppe den her. Og hop. Og dem hopper man så? På A. Ej. Eller B. Ja. Så skal vi have ring der. Eller skal vi have den der vej igennem? Nej. Nej, vi tager ringen. Ringen til højre. Skarp venstre. Skarp venstre. Sådan. Okay, hvad gør vi her? Okay, der skal vi udenom. Ej, nu falder vi ned. Nå. Too bad. Nå. Det var i hvert fald ikke mig. Ej. Nej. Du mistede selvfølgelig også lige tre liv der. Fordi vi er alle sammen døde. Åh. Vi prøver igen. Ja, skal vi det. Vi prøver at gå op ad vandfaldet nu. Ja, jeg kan gøre det. Det er lidt over til venstre, eller hvad? Så skal vi time nogle hop. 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 Nej. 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 Hop. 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 Så skal vi styre udenom. Okay. Der er en lille... Ui. Og så hopper vi lige. Så... Ja, så sådan. Og den vej. Ja. Til højre her. Vi har. Og så skal vi dreje nu. Og den der. Og den så tæt på. Ej. Nå, okay. Ej, vi havde game over den her gang. Ui. Så kontra, kontra. Yes. Og det er godt, og det er godt. Sådan. Ja, tak. Hvad kan vi nu? Det er ikke det nye territorium nu. Oj. Nej, jeg er klar på. Nej. Så koordinerer vi lige, hvad vi gør her. Den der, den giver svar på. Så på 3, 2, 1, så hopper vi op. Okay, det er nu. Du glemte at hoppe. Jeg havde ikke lige forstået. Så skal vi til slot nu. Uh, 110 stjerner. Nej, jeg tror, vi skulle bruge 10 stjerner for at kunne komme herind. Hej. Hej. Jeg skal passe på med ikke at skyde på hinanden. Hvad skal du nu for? Hvad foregår der? Martin, hvor er du? Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Du er der. Ja, det er jeg. Nej, det er du. Sådan. Nej! Der er ikke 13 liv lige her. Det ved jeg ikke. Hvad har vi tilbage nu? Der er 3. Hej! Nej! Oj. Ja! Hvor er jeg? Der er jeg med en boble. Min hænder ryster. Åh, en fed røs, mand. Det er bajser. Og et boss fight. Jeg tror bare, at jeg skal sparke den tilbage på ham. Hvorfor der er brugt på mig? Du går bare ind i den. Færre mig for. Man går bare ind i boldene. Så! Kan du komme væk? Sådan. Ja, tak. Hey. Hvad er det? Nu har jeg mistet hjulet. Men jeg er ikke engang færdig nu. Jamen, det er det. Oi. Så du styrer med dine hænder, når du skal dreje? Ja. Ej! Nej! Nej! 0 liv! Nej. Er det så kun mig nu? Shit. Det er da bare at sætte presset på mig. Du kan gøre det, Magnus! Kom så, Magnus, kom så. Vi har ikke travlt. Vi har 4 sekunder. Nå for fanden, vi har lidt travlt. Vi har bare travlt. Jeg skal kun ramme ham én gang. Ej! Ej! Nej! Der er 1 minut tilbage. Men jeg kan ikke ramme den der. Det er vi sagt. Så. Så. Yes. Sådan. Det var også spændende. Ja. Ja, det var det. Huha. Nervepirrende. Nervepirrende content. Lige til jer derude.
Kan du sige sådan? Ja! Nå, der er kun dig. Nå, så må jeg jo nyde alle de penge her. Ja. Du har kun 30 sekunder til at lave et eller andet. Åh, jeg skal over til det flag. Nej, der var 100 sekunder mere der. Og du skal have den der fæ? Ja, hjælp fæen. En tyldesøjsfæ. Sådan. Hvad fint. Det tror jeg godt nu. Ja, ja. Okay. Nu er vi klar til verden 1. Fedt, mand. Hvor mange verden er der? Jeg tror, der er 8 eller sådan noget. Skal du sige det? Det kan vi godt. Så kan vi altid sige, at hvis I vil se os spille videre i verden 2 og videre, så kan I smide like eller en kommentar. I skriver, vi spiller. Ja. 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 Det var sjovt. Det var det. Det var sjovt. Det var hyggeligt. Også meget forvirrende. Synes I, det var sjovt? Hvad? Synes I, det var sjovt? Nej, jeg synes, det var forfærdeligt. Nå. Ja, jeg havde helt vildt svært ved at styre det. Ej, det var faktisk lidt svært, men det var ret sjovt. Mm. Ja. Yes. Ja. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I trykker lige her, så kan I se os spille Mario Party. Hej hej! Hej!